Det var bare fordi, det er vanvittigt. Fordi jeg fucking nøs. Et splitsekund, og der er ramt. Okay, ikke det der. Et fucking nys. Hvor var det godt. Nej. Jeg skød altså, jeg er for træt. Men det kan være, vi gik game i morgen. Ja, jeg gemmer lige det der.